Ja, den var vist ikke så god, den her. Der er nogle af dem, der er nogle MC motherfuckers. Sådan. Havde han stivdiller? Ja. Det var meget voldsomt. Meget voldsomt. Meget. Ej, det er dumt. Ej, det er dumt. Det holder ikke. Det her, det er så City Swingers nye gangbang-rum. For mine børn skal gå i swingerklub, og de skal ikke gå til badminton.